Hej alle sammen, og tusind tak for en fantastisk hyggelig smagning her sidste torsdag. Det var en dejlig aften, og fik snakket en masse og gode spørgsmål, og jeg hyggede mig, og det virkede også som om, at I hyggede jer. Det er det vigtigste. Jeg skulle hilse mange gange, både fra Alfredo og fra Andrés. De synes også, det var rigtig hyggeligt at se jer alle sammen og få fortalt lidt om hvem de er, og hvad de står for at gøre, og jeg synes også, at det virkede som om, at I også fik et godt indtryk af dem. Jeg har en mail på vej her til jer, med nogle ordre. Hvis det er, der er nogen af jer, der skulle have lyst til at få lidt ekstra med, så sender vi ordren på tirsdag, og så kan man godt nå at få lidt med, hvis man skulle have lyst til det. I mailen her, der har jeg også lagt links til hjemmesiderne, til de enkelte vinhuse, og der kan I så se, hvad de ellers har at byde på. De kan også godt bestille noget af det, som vi ikke har bestilt, og der vejleder jeg også gerne, hvis det er, jeg har brug for det. Der kom også et spørgsmål undervejs, som jeg glemte at få taget op i plenum. Der blev spurgt til smagekasser, som man kunne køre hjemme, altså en kasse med 6 forskellige flasker. Og det er noget, som jeg går med tanker om at udvikle. Tanken er at lave en smagekasse med 7 små videoer, en overordnet for huset og området, og så 6 for de individuelle vine. Så kan man tage sin smagning på én gang med en flok, eller i bidder. Men skriv tilbage, hvis det er, at I synes, det kunne være noget sjovt. Det var Johan fra The Cowine, og jeg skal også hilse fra Bjørn og Martin, og de havde også en hyggelig aften.